ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll say. Nu vil jeg godt lave en flaskehals, en peger på video. Og ja, jeg skal nu forklare lige reglerne. Ja, okay. Rikke hedder hende her. Hun snor rundt med flasken. Sådan her. Og så, hvis nu den ender på smør, så skal jeg spise smør. Så ja, sådan er reglerne. Ja, og sådan omvendt, okay? Yes. Og nu starter vi. Nej! Okay. En helt skibfuld. Ikke en helt skibfuld. Skal jeg? Altså, Hvor meget skal jeg tage? en hals. Sådan. Okay, det. Skal jeg gøre det? Okay. Nu er det din tur. Jeg kan sætte i gang for... Jeg kan ikke åbne den her. Og der er så ikke smørsmændet med. Jeg kan ikke åbne den. Sådan. Fuha. Og det er syltet af gurker. Ja, det er det syltet godt. Ja, det kan jeg. Og den er stor. Og så fjerner de altså til ham. Ja, okay. Så har vi sukker, ketchup og hvad hedder det her? Sirup. Og så siger vi tilbage. Okay, hvem sværer det så? Sådan. Okay. Ja, det er okay. Og hvor skal jeg tage det? Den tager en hel. Skal jeg tage en hel? Ja. Det er sukker, det er ikke så. Sådan her. Ja. Skal du ikke se? Er det ikke kanel, sukker? Det er et eller andet. Det er ikke huske. Åh! Det er ikke bare sukker, det er. Nu har du med at få. Hvad sker der for lige nemme? Nu fik jeg sukker. Og så er det. Det er noget. Ja. Det er vist Ketchup. okay. Det skal man være. Kage. Syvpille. Hvor meget skal det se? Sådan? Ja. Nej. Og det der. Det der. Ekstra.
Så den sidste ting tilbage. Den her. Den her sirup. Og den skal jeg så. Åh, jeg er du skal smide sådan en bag. Det smager lidt på det. Det smager godt. Det skal ikke stærkt. Skal jeg bare tage den der? Du skal aldrig tage så meget. Ja, du skal bare tage den her. Så får man det her sirup op. Det kunne sagtens sige, at de prøver at få det her sirup Du op. skal bare tage det med fingeren. Det er ikke så slemt, vel? Det smager godt. Det er ikke godt. Tak for mad. Ja, okay. Nu skal jeg rigtig længe og skylle alt det her. Okay. Han har drik. Ja, Det er meget stærkt. Og lige tør. Godt været ikke, fordi jeg lige kom til at spille det sirup. Så ja, tak fordi I så med. Hvad? Ej, fuck. Og jeg fik lidt klamme ting. Jeg har sagt om.